Ja, så er det godt nok blevet efterår, hvor man har lov til at sidde. Webergrillen står derude og ser ked ud af det, men den skal der i sving om ikke så lang tid, for så er det Thanksgiving. Og der skal vi jo have noget kalkun. Nå, det var ikke det, jeg skulle snakke om. Det var mere, jeg synes, det er interessant, fordi i dag kan man sige, at den store samtale inde på Facebook, det er jo, at man nu kan betale, jeg tror det er en 50 eller noget af den stil, for at få sine opdateringer ud til sine venner. For nogle måneder siden, det er der sikkert ikke mange, der ved andet end dem, der professionelt arbejder med Facebook, jamen så kunne man gøre det samme som virksomhed. Jeg kunne se, at jeg har de der 13.000 followers, og det jeg kunne gøre, det var simpelthen at betale nogle penge for at få lov til at ramme dem alle sammen. Og det vil sige bypass det der filter, fordi folk kan jo godt like min side, og så interagerer de ikke, og det betyder, at hvis jeg opdaterer noget, så ser de det sådan set ikke, medmindre de går ind og siger, at de vil se det hele. Og det er de færreste mennesker, der gør det, tror jeg. Men det kan man altså bypass her, startede for et halvt år siden, eller hvad ikke, 4 måneder siden. Og der kom det næste så også, at man kunne begynde at sige, at jeg vil også godt vise det til de venner, til venners venner og den slags. Ikke? Altså det startede med, at man kunne betale noget, der ligner $25, og nu kan jeg betale, jeg tror, næsten $1000. Prisen er bare eksploderet helt for vildt. Og jeg har nok brugt $700-800 på det for at prøve det af, og det har faktisk fungeret ganske udmærket. Så det kan være meget godt tip, hvis man har en Facebook-page. At betale for det. Men det nye er nu, at nu kan almindelige mennesker, altså med en almindelig Facebook-profil, faktisk betale for at få ud til deres venner. Og jeg ser en del steder på nettet nu, hvor faktisk folk også skriver, at de over de sidste dage har opdaget, at deres almindelige Facebook-statusopdateringer får mange flere likes og mange færre kommentarer. Så det virker som om, at Facebook faktisk her for nogle dage siden har gjort det sådan, så det er meget svært at komme ud til sine venner. Og nu er det så løst problemet med, at man kan tale den der 50'er. Det er de jo deres gode ret til. Altså Facebook er et amerikansk aktieselskab, og det er jo irrelevant, det er amerikansk. Det er jo ikke en regering eller en kommune eller et eller andet den stil, noget vi har krav på. Så det skal være fedt, at Facebook velundt. Jeg tror da bestemt, altså, at det kan give nogle penge i kassen. Jeg synes, det var rigtig smart det med virksomheder. Det må jeg sige, det synes jeg både var sympatisk og ganske udmærket. Jeg har ikke noget problem som virksomhed med at betale nogle penge for at nå ud til folks venner og alt muligt andet. Det er jo en almindelig markedsføring, og jeg tror klart, at det tiltag der er blevet vel modtaget. Jeg har ikke hørt noget synderlig kritik af det. Jeg prøvede det selv i starten, havde ikke nogen succes, så prøvede det igen, og så begyndte det at virke. Så jeg ved ikke, om det var mig, der var for tidligt ude med kritik, eller at man har rettet i det, men det skulle egentlig være meget fornuftigt. Men det nye tiltag her, det tror jeg er lidt våget, fordi at der begynder folk at føle sig pisset på. Altså det er lidt eller hey du, jeg har fået nogle venner til at altså jeg har fundet nogle venner på Facebook. Vi har det hyggeligt med hinanden. Og lige pludselig så skal man altså betale 50'er for at få en fødselsdagshilsen ud eller du en invitation til fødselsdag ud til sine venner. Altså nu kan man ikke bare, selvfølgelig kan man sende en besked ind, men altså at sende en statusopdatering, ikke? Det er altså helt nede i noget til onde tunger, siger helt omkring 15% af ens venner, der realiteten vil se det. Og der tror jeg måske, at Facebook skal passe på, fordi det jeg ser med Facebook, det er, at det følger mange andre sociale medier. Det er det ganske få procentdele af dem, der bruger Facebook, der rent faktisk skriver noget. Det oplever du sikkert også. Har man 100 venner, så har man måske 4-5 af dem, der i realiteten gider opdatere noget. Og hvis det er 10-15% af dem, man kommer til at høre fra, ja, så er der altså ikke meget andet end konen og ens egne opdateringer, man kan se efterhånden. Og sådan er lignende. Sådan ser mit feed faktisk mere eller mindre ud af i dag. Det er lagt sammen med Google+, der begynder at få noget momentum. Som du måske kan huske, så lavede jeg en video, hvor jeg var kritisk over for Google+, og synes, at de skulle prøve at være mere beskedne og gå efter en niche til en start, i stedet for at gå bredt ud. Men Google har over de sidste måneder her taget et hårdt greb omkring tingene. De har simpelthen i mine øjne lidt prostitueret sig selv, kan man sige. Det kan også være, at det er fint smart, det er slet ikke det. Men det, de basically siger nu, det er omkring det der author rank, som jeg, medmindre jeg har misforstået det totalt, og det tror jeg ikke, så handler det simpelthen om, hvis du har en stærk Google Plus profil. Du har mange venner på Google Plus. Dine opdateringer bliver liket og så videre. Du har altså du bliver stærk som author. Så er det website, som du er knyttet til, altså dit eget website og en eller anden art, jamen det vil simpelthen få en bedre placering i Googles indeks, altså det vil komme højere op i søgeresultaterne. Og det er jo altså, jeg kan sagtens se det smart i det for Googles vedkommende, så kigger vi på det rent objektivt, ikke? Jamen så kan man jo sige, en trusted author, om man så må sige, altså en troværdig person,
der har et website, der ranker, altså har et website, der ranker fornuftigt. De to lagt sammen skal selvfølgelig gøre, at man kommer højere op på de emner, man ved noget om. Det er jo meget, altså det er sgu meget smart i forhold til algoritmen, så det er der egentlig ikke noget ballade i. Men når man det også har sagt, det er jo også rasende smart for Google at sige, hvis du ikke bruger din Google Plus profil, så tager vi det indhold og fucker det. Og det er basically også det, de siger. Så på den måde kan man sige, tvinger de folk til at bruge Google Plus aktivt, med mindre at man vil se sit website forsvinde ud i Googles glemsler, om man så må sige. Så det greb Google har lavet der, det er smart, lige lovligt smart, vil jeg sige. Og det Facebook har gjort er dumt, faktisk rimelig dumt, tror jeg. Jeg tror, at Facebook skulle have ventet lidt. Jeg tror, at Facebook skulle have holdt sig til pages og lige ventet med de private, fordi det her, det tror jeg faktisk vil pisse mange af. Og jeg tror, at mange folk, som ikke er så mange venner på Facebook, vil opdage, at der praktisk talt ikke rigtig kommer noget. Jeg tror, at mange folk simpelthen holder op med at tjekke Facebook så ofte. Jeg siger ikke, at folk vil flygte fra Facebook eller lukke deres profil. Jeg tror bare, at Facebook vil begynde at se endnu flere mennesker. Jeg kender mange efterhånden, der både har lukket deres profiler, og så også og flere, der simpelthen bare altså basically ikke rigtig bruger Facebook mere overhovedet. Og det er klart, at hvis de slet ikke har noget, og hver gang de åbner og ser, at der er ikke rigtig noget, jamen så tror jeg alt talt, at vi vil se, at de vil holde op med at bruge det. Om de så begynder at bruge Google Plus i stedet, det er jo ikke til at sige, men jeg kan i hvert fald se, at aktiviteten på Google Plus er steget voldsomt over de sidste måneder, så hvis jeg var Facebook, så ville jeg passe godt på. Kan du have det rigtig godt? Hej.